Jeg er på 20. Så er det der 22,5. 22,5. Sagde der noget med fart på den der? Hvad er hammerpunkt? 27,5. 27,5? Det er hånd. Nej, vent lige, jeg har 2. Ja, det skal jo 12,5. Kan jeg få dig til at forklare, hvad I har gang i? Det vil jeg. Vi har nogle mikrofoner, vi har lagt ned i jorden. Vi har en hammer, som er connected til et kredsløb. Når vi slår på hammeren, så kommer der bølger ud, og der bliver sat en måling i gang. Og så kan vi læse på noget data, hvordan jorden ser ud. Jeg er misset. Nej, det gør du ikke. Der kommer noget der, eller? Det ser lidt skørt ud, ikke? Vi kan se, der kommer noget støj sådan lidt tidligt, ikke? Hvis vi går her højere op også. Ja. Så skal vi rykke. Skal vi så Så skal Wow, vi der rykke, kommer så der er langt 2,5 imellem. imellem. Og så. Må jeg hamre? Ja, prøv. Vi var her også i går, hvor vi lavede noget andet geofysik. Og så nu skal vi så bruge den her metode. Og så har vi 2 forskellige måder at kortlægge undergrunden på. Vi vil gerne finde ud af, hvordan grundvandet ligger i forhold til den geologi, vi ser. Hvad kalder I det, I har gang i? Vi kalder det seismik. Refraktionsseismik faktisk. Fordi vi kigger på en sekundær bølge. Okay. Er det ikke rigtigt? Ja, så er den. Eller der står måske. Vidste den det?